Hej. Nu har jeg tænkt mig at lave sådan en lille shelter med en hammock. 3,5 x 3,5. Tarp. Og hvad hedder det? Lad os gå i gang med det. Skal I se, hvor man laver den. Og det er en af mine favoritter, den her. Til at starte med, så spreder vi den lige ud. Til at starte med, så sætter vi en pløk herover i nummer 2. Og det samme gør vi herover. Så nu kan I se, at der er sat en herovre, og en herovre, vi hopper hjørnet over, og det samme herovre. Så går vi herovre foran. Så skal vi faktisk have pløkken i herovre, så vi løfter lige op, så vi kan tage den over, og vi holder den stram. Fjerner vi den. Sætter vi der. Det samme gør vi ved det hjørne her. Sådan der. Så løfter vi den over. Hertil. Og så sætter vi pløkken der. Det var så det grundlæggende. Og så skal vi selvfølgelig have. Og prøv at se, nu har jeg så glemt min stav. Men der kan man bruge en pind eller hvad som helst. Og hvad hedder det, hvis du har en pind ude i skoven, så kan man bruge den til at sætte under. Hæld den i stærmen. Vi må bare videre. Den er lidt nemt at tage med, så det tager nok lige 20 sekunder af det. En vandrestav. Åbner den op der. Kom der. Bum. Så bruger jeg sådan lige posen og noget her til at lægge over. Så beskytter jeg tarpen lidt. Sådan der. Så skal vi se her. Det er nummer 2. Herinde. Vi skal meget gerne der ind. Kom der. Sidder i toren. Og så tager vi lige... sætter pløkken i her. Hvis det blæser lidt meget, så... Sådan der. Ind over. Ind under. Med den der. Sådan der. Sådan der. Så tager vi lige fra den. Sætter vi på her.
Ja. Sådan der. Så har jeg også nogle, jeg bruger her til. Det er bare for at det gør, det skulle være nemmere. Over i bløden, så der er 9. Det samme gør jeg herovre. Over i bløden. Så er det slået op. Og kigge ind i. Der er rimelig meget plads. To voksne kan være inde. Så det er jo perfekt jo. Der er god højde. Man kan sidde her og koge lidt kaffe, lidt te, lave lidt mad. Og så er der så det gode ved det. Det synes jeg, der er gået 5 minutter. Og den er jo sat op. Så. Hvor er det, stopper du her? Så kan man tage en pind ude i skoven, eller hvad man nu har. Så sætter man på nummer 2 her, og ned til etteren. Den der, så skruer man den sådan lige lidt ind. Så skal den lige låse her, du. Så. Sådan der. Sådan. Ind med det. Og så tager vi lige her. Så sætter vi herop. Sådan der. Og så bare fint med den her. Ja. Så har vi hævet den derinde faktisk. Så lige komme væk. Så den hævet derinde. Så kan man, hvis det er meget varmt. Hvis det er varmt, så kan man løsne det med lykkerne her. Så kan man faktisk trække den her længere ind. Så kan man løfte op her. Sådan. Så har man sgu lidt luft, så er der sgu lidt gennemgang. Det er også dejligt her, når det er varmt om sommeren, når man skal ligge og sove om aftenen. Jamen, det er det. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Kan I have det godt. Hej hej.